Ja, hej. Jeg vil lave en windmill tutorial i dag. Det er meget lille sag, så jeg starter med at lave windmill, den lette udgave, hvor man bare kan tumle rundt i den. Det vigtige ved windmill er, at du har hånden placeret her, cirka ude for hofteknoglen, lige her. Man kan jo have den lidt længere inde. Det er bare lidt sværere, men så er man sikker på, at man ikke slår sig. Fordi man kan få skade i windmill, gør relativt rigtigt. Men udgangspositionen i windmill er bare stående opfra. Så kan man lave sylspillet op, ned, og så hånden i. Og så skal man sidde ned og ligge hånden i freeze, og så er hånden uden for hoften. Og så skal man tænke på, at man skal trække højre ben opad, og venstre ben, det skal bare holde sig samme sted. Og så når man så ikke kan komme videre, så ruller man op på håndfladen, og så knytter hånden. Sådan her. Ja, og træk op i benet, rulle på frontsiden og knytter hånden. Sådan der. Og så skal man tænke på, at man skal ud i spagat, når man gør det. Okay. Og det andet ben, det skal bare holde strakt hele tiden. Og så skal man bare tænke på, og give fart på med højre ben, bare trække til. Så man kan få det rundt. Og når man ligger med ryggen, så kan man split, og så spagat den anden vej. Og så her kommer en svær del af windmill, og man skal rulle bagop. Man kan øve sig deroppe og holde på i. Ja, og man så skal rulle bagover. Og så skal man sætte den hånd i, man starter med her i. Og så skal man op og lande i startpositionen med en hånd ind på hånden. Man kan rulle ind over, og så ligger der. Men når man har så kan man selvfølgelig ikke nå at hånden i, og så ruller man bare bagover. Så ligger der. Så jeg kan lige vise det en gang. Ja, det gør jeg lidt forkert. Der holdt jeg hånden. Der havde jeg albuen lidt for langt ude. Og så trykker den ind lige ved siden af hofteknoglen. Og så får man sådan en lille bitte smerte i starten. Og så gør det vildt ondt bagefter. Så jeg tror bare, jeg slutter nu. Jeg fejler lige ind igen for at fortælle, at den her windmill, det selvfølgelig ikke er den korrekte windmill. Men det er den letteste måde. Og grunden til, at jeg ikke forklarer den svære måde, det er, fordi den kan jeg ikke selv endnu. Men det er sådan noget fisk, hvor man skal stå, og så skal man tage op, og så skal man ned på ryggen, og så skal man bounce på en smart måde, og så laver man en sejr. Hvis vi siger det, så skal I bare spørge Martin. Nej, jeg skal lige huske at sige, at hvis I laver den til den modsatte side af mig, så spejlvender jeg bare tutorial, og så alle de gange, og så hvis jeg siger højre eller venstre på noget tidspunkt, så bytter jeg det bare ud med de gange, jeg lige har sagt det nu, så passer det sikkert.